Først konstateres ladetilstand. Måling foretages med voltmeter. Måleresultatet sammenlignes med ladekurve, og ladetilstand konstateres. Er akkumulatoren mindst 60% opladt med en spænding på mindst 12,4 volt, fortsæt med en belastningsprøve. En belastningsprøve udføres for at bestemme akkumulatorens evne til at afgive strøm. Belastningsstrømmen skal være 3 gange så stor som kapaciteten i ampere-timer. Belastningen holdes i 10 sekunder, og spændingen skal kunne holdes på ca. 10 volt.